Hej hej, mit navn er Brian, og du land på den danske brumbase i min kanal. Velkommen til. Som voksen mand har man brug for at fjerne noget af det her ansigtsbehåring her, og det vil jeg faktisk gerne tale lidt om i dag. Jeg har efterhånden gjort mig nogle erfaringer, og de her erfaringer vil jeg egentlig gerne dele med jer. Vær så god at køre introen. Igennem tiden så har jeg kørt med lidt forskellige træhovedets barbermaskiner. Det er altså godt nok mærket Philips. Det er ikke fordi, at det er noget særligt omkring Philips, der gør, at, at jeg tænker, at det må bare være godt. Men simpelthen fordi, at det var der, jeg startede. Jeg tror nok... Nej, det er ikke engang den der. Jeg havde en gang, som jeg synes var sindssygt god, og, og, øh, og den passede til det behov, jeg havde. Ud fra det gjorde jeg så mit næste køb, som så var den her. Men den første, den holdt altså alligevel i 11 år. Den her, den holdt i to. Nej, det er ikke, den, det er ikke engang den der. Jeg tror, at den her, det var den, jeg købte efterfølgende. Min første maskine var gået i stykker. Fordi jeg tænkte, det kunne være fedt nok at prøve noget nyt og noget anderledes. Og noget, hvor hovedet kunne skiftes ud, sådan, så man ligesom kunne komme over lige rundt. Ikke? Efterfølgende kommer der så den her model her, hvor jeg så sådan ligesom, man nok kan se, at, at jeg har brugt min papirmaskine og forsøgt at, at, at redde den og forsøgt at gøre nogle ting og sager. Så jeg har brugt nogle knive fra den her til den her over. Som, øh, som så er den, jeg så fik efterfølgende. Fordi jeg ikke havde penge nok til at skifte den her ud. Den her, den har kostet mig... tror nok det er 2100. Og der må jeg nok tilstå, at det er en af de bedste papirmaskiner, jeg nogensinde har haft. Og sagt på den måde, så går den hen og brænder sammen. Og, og det bliver jeg jo ufattelig ked af at tænke, at jeg må ud og fatte en ny en af de her fantastiske apparater her. Og havde helt glemt prisen på den, dengang da jeg købte den i sin tid. Så jeg går hen og så kigger og, og, og bliver faktisk lidt chokket over prisen. Og, og, og så ender jeg med at lave sådan en, en tavlig investering, fordi jeg ikke har flere penge at gøre godt med lige på det givet tidspunkt, da jeg skal have en ny bebærmaskine. Det er jo som regel ikke noget med forudser. det er ikke noget man tænker. Det. jeg har lige 2100 til at lægge til den dag, hvor min maskine brænder sammen, fordi det bliver bare godt. Så jeg gik ud og investerede den her og tænkte, den kan vel også gøre det. Og der må jeg nok tilstå, at jeg har haft den her i hånden og så gå til sådan noget her, eller gå tilbage til sådan noget her. Det er næsten trist. Jeg har en tendens til at lade mit hår gro fra fredag morgen til mandag morgen. Så der barberer jeg mig simpelthen ikke i weekenden, med mindre jeg skal noget. Jeg tror nok, at det siges, at den her, den kan gå... Altså, den kan, den, kan, den kan barbere dig, hvor du har hår på hovedet, eller hår og skæg i ansigtet, er det 5 til syv dage. Så jeg gik hen og, og var ret trist over, at jeg havde lavet den her investering yderligere, fordi den koster nu alligevel en... 500-600 kroner eller sådan eller andet, fordi det var det, jeg havde at gøre godt med lige på det tidspunkt. Der skal du altså bede dig hver evig eneste dag, for at være sikker på, at du kan holde skidt i bund. Så jeg går jo ud og laver en investering. Og den investering er meget man til den her. Den er, den er lige lidt lavere i budgettet. Og jeg mener, jeg gav 1600 for den her. Og 1600 er stadigvæk godt givet ud. Jeg synes stadigvæk, jeg får en god maskine øh, for pengene. Nu har jeg brugt den et stykke tid, og ja. derfor pakker jeg den så heller ikke ud her på bordet og, fortæller fortæller, at øh, den her den glæder mig til at tage i brug. Jeg har pakket den ud, jeg har taget den i brug, og jeg må stadigvæk sige, det er en investering, jeg er så glad og taknemmelig for, at jeg har lavet. Fra sådan en der, som kan tage 5 til syv dages behåring, til den her, som ikke engang, altså der skal du holde det i bund med i eneste dag, til den her igen, hvor du bare kan sige, åh, oh, jeg er klar den på mandag. Jeg er klar den på en eller anden dag, dag efter, hvor, hvor, du har brug for, og sådan ligesom, hvis, du, hvis, du, hvis du, hvis du er på ferie, så kan du ikke gå og barbere dig ved evig eneste dag. Hvis du går og slapper af, eller ikke skal noget, så er grund til at gå og barbere sig ved hele tiden. Men det må jeg sige, den her, den kan altså tage alt inden for 5 til dage. Ikke, ikke, ikke 14 dage, ikke 16 dage, ikke øh, et helt år. Så jeg vil bare rose den her maskine faktisk, for at sige det mildt. Den leverer varerne for en, som har behov for at, kan, kan unde sin barbering en gang imellem. Og jeg vil så sige, hoderne her, de er udskiftelige. De er ikke det billigste. De kan findes til 5, 3, 4 til 600 kroner på nettet. Og grunden til, at jeg købte den her, det var fordi, jeg skulle have et hoved. Jeg skulle have den her, som matchet hovederne fra den her, for jeg har købt nogle hoveder, inden den brændte sammen. Jo. Så jeg har taget hovedet fra den gamle her, og sat på den her, og så har jeg valgt at lægge den her til side. Så det her, det er stadigvæk et sprit nyt hoved, der ikke fejler noget. Og jeg tror nok, den kan gå, det 6-8 måneder, før du behøver at, øhm at skifte ud. Det, det, er altså alligevel længe. Så derfor så anskaffede jeg mig sådan en her, fordi den passer til det her blad, som er et helt nyt et, som har ligget inde i bunden af skabet. Øh, og så brændte det der skidt sammen, og så var jeg jo bare øv. Øh. Så jeg vil bare stærkt anbefale den her serie her fra Braun. Den kan køre i våd vand. Eller den, den kan barbere dig, mens du er våd. Og det er ikke seksuelt. <laughs> det kan barbere dig, når du kommer ud af badet. Den kan barbere dig i badet. Den, øh... Den har så også nogle trin til den. Klikker. Men den kan også bare køre sådan der. Normalt så anbefaler jeg ikke noget som helst, med mindre jeg synes, at det er godt. Og det her, det er altså godt, ikke, ikke godt mærke, men det er et rigtig, rigtig godt redskab. Det er et godt stykke værktøj til det, du skal bruge det til. Jeg er ikke god til at hamre søm i, eller noget som helst, eller bruge øh, noget i væggen. Så jeg vil bare lige gøre opmærksom på, at det er udelukkende til opgaver, ikke <laughs> også? Bare lige så ikke... Det er et godt stykke værktøj. Jamen, så er det et multiværktøj, så tager jeg den. Nej, det er ikke det, jeg sidder og siger, vel? Det, vi skal bare lige have det på det rene. Super godt stykke værktøj. Til formål. En sindssygt god barbærmaskine. Lad mig sige det sådan i stedet for, fordi så kan der ligesom ikke ryge noget imellem linjen. Det var alt, hvad jeg ville i dag. Det var bare at fortælle jer lidt om, om som jeg stærkt vil anbefale til folk, som eventuelt går og overvejer en ny BB-maskine. Det her det er et godt køb, så er det sagt. Så har jeg ikke sagt for meget, jeg har ikke sagt for lidt, jeg har sagt lige tilpas. Det her det er et brandhammer, det er et godt køb. Og de fås på tilbud engang, hvor du kan komme ned omkring 1200 kroner. Men hvis du, altså, der, den, den, den vejer lige lidt mere. Det må jeg sige. Den har den bare lige lidt mere. Der er lige lidt mere gods i den. Der er, lige, der, er ikke, der er ikke mere kram i den. Det er ikke, fordi den kan noget, som den her over ikke kan. Men det er bare... De har den samme føling i hånden. Det, det er meget ens. Der er lige... Det her er bare mat eller øh, sølvplastik, ikke? Men godt stykke... Øh, godt stykke øh... en god barbermaskine, Brian. Det er det, du gerne vil sige til dem. Det er nemlig det, jeg gerne vil sige. Det er en god barbermaskine. Og så har den en batteriindikator, og den har også en, en, information, der fortæller dig, om hvordan den har det i forhold til, skal hovedet renses eller noget. Når du står på barberer med den her, så vil jeg så sige, jo, den drysser lidt. Jeg ved ikke, om de her drysser sådan voldsomt meget. Tag den af, bank den ned i håndvasken rundt, og sæt den på igen, og så fortsætter du bare for fuld skrue. Altså, den er genopladelig, hvilket de fleste af dem her er, fordi jeg gider ikke sådan noget med, at jeg skal skifte batteri. Jeg ved ikke engang, om man kan få barbermaskinen med, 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 med udskiftelige batterier. For mig har det jo ikke været aktuelt, for jeg bruger ikke den slags. Jeg synes ikke om det. Jeg synes, det er træls, at man skal ud og have fat i nye batterier, eller man skal huske at lægge sin batterier til ladning. Den han fortæller dig, når den skal til ladning. Super smart. Og jeg tror, jeg har, hvad har jeg, fire? Nu tager jeg så altså hele vejen rundt, så det sige, det tager lidt ekstra tid for mig. Men jeg vil sige, en streg passer til mere end en barbering. Så hvad er der? Der er fem streger. Jeg vil sige, du godt kan presse seks. Måske syv barberinger ind på den. Og til sidst, så slutter den af med minutnedtælling, hvilket jeg også synes er en rigtig fed feature. Der fortæller dig, at nu er der så altså ved at være på den, så Lige gæsten lidt op, hvis du skal have det hele med. Jeg går selv efter med kniv, for at være sikker på, at jeg bliver sådan helt gladmos barberet, øhm, fordi der er nogen steder på min hals, den ikke kan tage, fordi der er en vivl eller et eller andet den stil, fordi så skal du stå og køre alle 632 retninger eller 600, 600, 360 retninger, ikke? altså for at ligesom komme hele vejen rundt. Det er bare op og ned, og den følger dit hoveds form, og du behøver simpelthen ikke rigtig stå koncentreret om hvordan den lægger sig ind til hovedet på dig. Jeg synes det er rigtig godt rigtig godt stykke papirmaskine. Jeg ved ikke, skal vi lige skal vi tage manualen her og så sige, det her det er den nye manual. Skal vi have nogle tal ind, den hedder, den her model her, den hedder 93XXS, så det vil sige så 93, og så et eller andet tal, og så et S bagved. Ikke? Den anden hernede, den har lidt flere, lidt flere, lidt flere tal at gøre godt med. Så det er 92, 96, CC. 92, 95 cc, 92 91 cc, 92 90 cc, 92 80 cc. nu kan jeg se, at der står her type. Den her over, den gamle maskine, er en type 57 91, og den nye type er en 57 93. Super med maskiner. Jeg er bare ked af, at den anden den er gået i stykker, så jeg ikke rigtig kan, kan bruge den som, ja, uh, yeah, at den brændte sammen for mig. Og det er fordi, at du må ikke, og jeg gentager, at du må ikke gøre den våd, og så stikke den ind i... <laughs> stik den ind i strømstikket og få, få den ladet op, fordi du lige står og travlt eller stresset eller et eller andet. Jeg vil sige, det har virket for mig i halvanden år eller et eller andet i den stil. Og så havde jeg en uheldig dag, hvor jeg så åbenbart ikke fik pustet bunden af, som jeg har gjort hidtil. Så nu er jeg færdig med at tage den chance for at sikre mig, at det ikke sker igen, fordi det er også fjollet. Men jeg har altid skyllet den, og så har jeg gjort, øh, banket den af og, og kørt den rundt, og gjort det, der nu skal gøres, og så har jeg sat den på igen, pustet dernede i, og så har jeg sat strømstikket på. Men det er sådan set ikke rigtigt der. Jeg tror, at den ligger lige her omme bagved. Så jeg vil bare sige. Lad være med at putte den i din strømlader, når den er våd. Lad den op, når den er tør. Så er det også sagt. Så er intet efterladt øh, usagt, og det er derfor, jeg tror, at den her den er brændt sammen. Jeg forsøgte at kontakte braven forresten. Øh, der var ingen hjælp at hente. Og det er netop øh, nok højst sandsynligt, fordi det er øh, meget, meget svært at finde nogen form for kontakt til dem i det hele taget. Og når du så endelig tager kontakt til dem, så, øh, så, så henviser de til en eller anden sælger eller røn. Jamen, det er jo ikke dem, der ligesom har problemet. Det er jo jeres maskine. Hvis jeg vil have den til service, hvis jeg vil have den repareret, hvis jeg vil have et eller andet, har jeg ikke kunne finde noget. Den vej har jeg nemlig opprøvet at gå i forhold til det her. Så jeg vil bare lige sige, sådan, så, vi, har det på det rene også, at jeg har ikke bare valgt at gå ud og købe sådan en her, uden at lige at undersøge mine, mine muligheder. Men muligheden var der ikke. Jeg kunne ikke finde den i hvert fald. Og så skulle jeg til en tredjeparts reparatør, eller sådan et eller andet, der noget, jeg ikke helt stole på, den skulle sendes langt pokker i vold og alt muligt. Og inden jeg har set mig om, så er det jo også ind med at løbe op i en eller anden form for omkostning. Så, nej. Godt. Så har jeg sådan fået sagt, hvad jeg gerne vil sige. Det var simpelthen alt for mig med barbermaskiner. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Hopper lige på. Nej, det gør så åbenbart ikke. Det er for dårligt. Damn you, log.